Hvis vi skal øge gennemførelsen på vores sosu-uddannelse, så tænker jeg, at det første, vi skal arbejde med, det er simpelthen vores studiemiljø. I forhold til, at der skal være noget interessant at være der, det skal være et fællesskab, sådan, så når tingene bliver svære fagligt, så har man faktisk en ballast i nogle af sine elevkammerater. Man har også en energi, som man får ved, at man egentlig har noget ud over sin boglighed, som man kan holde til at gennemføre sådan en uddannelse. Så det tænker jeg faktisk er noget af det allervigtigste. Jeg tror i høj grad, at vi har brug for en kulturændring. Altså, vi skal starte meget tidligere med at lave en ny fortælling om det at være ansat og elev på SOSU. Og vi skal have skabt et ungdomsmiljø, som bærer præg af mega høj faglig stolthed og et netværk og en følelse af at høre til og være glad for det sted, som man kommer fra. Det tror jeg er en stor læring for det her projekt. Jeg tænker, det er elevens synsvinkel, vi skal have kigget på igennem alt det, vi gør. Vi gør super mange gode ting, og det kan vi jo også se her, og det er jo det samme mål, vi alle sammen har, at eleverne skal gennemføre. Men hvad er det, eleverne siger, der har faktorer for, at de gennemfører, at de har lyst til at være på uddannelserne? Jamen, jeg synes, det er rigtig vigtigt, at vi beholder de her unge miljøer, selvom vi kommer ud i praktik. Så jeg synes helt klart, at skolerne også skal være med til og ligesom at rive os ind igen, for at vi ligesom kan holde de her holde samlinger, når vi er ude i praktikken. Noget af det, jeg hæftede mig med, det var, da Arndt Lov, han sagde, at når praktikanterne, altså sosu-eleverne, de træder ind på praktikpladsen, så er det et gyldent øjeblik. Og det er det øjeblik, vi skal fange, og den opstart, de har i praktikken, det betyder rigtig meget. Og på mandag, der skal jeg modtage 27 elever på Regionshospitalet i Randers. Og der tænker jeg, at der skal jeg fyre op for det gyldne øjeblik. Altså som når man kommer ud som elev ud i de forskellige praktiksteder, der tænker jeg, at det er mega vigtigt, at man som vejleder også viser, at man stoler 100% på den her elev her og fortæller eleven, når de gør det rigtigt eller når de gør det forkert. Og viser, at de egentlig også kan finde ud af det, fordi man kommer som elev og er totalt grøn i det. Og aner ikke, hvad man skal, så at vejlederen og skolen er med til at støtte eleven i det hele vejen igennem, og man føler sig tryg i det. Jamen, jeg tror, jeg vil være mere opmærksom på i klasserummet, altså at prøve at se eleverne lidt mere. Måske ikke altid kun have så meget fokus på, at vi skal nå en masse fagligt, men at vi egentlig kigger lidt på, hvad er det lige, der rører sig, og har øje for den enkelte elev. Det her med, at vi faktisk får et idékatalog, tænker jeg, er meget håndgribeligt for skolerne. Og det er i hvert fald det, jeg vil kigge ind i. Er der nogle af de her tiltag, som har været udviklet netop i forhold til det med den her ungepolitik, som vi kunne skele til? Vi kunne enten direkte kopiere eller blive inspireret af. Det tænker jeg, det er... Det er super rart, at man får sådan et katalog, som er lige til at gå til, hvor folk har tænkt tankerne, og så kan man videreudvikle eller tage det, som det er.